mange år. Jeg har været heldig at vinde den konkurrence, der hedder Fight Night, to gange i 2005 og 2007. Så har jeg udgivet to albums. Du har lige været op og give en koncert her. Hvordan var det? Det var super fedt. Det var super, super, super fedt. Altså, jeg havde virkelig ikke forventet så meget, fordi det var det uheldige tidspunkt, det var, ikke? Jeg er et meget lille navn i forhold til alt andet, der er på programmet på Roskilde Festivalen, så... Hvad tid er det, du har spillet i dag? Jeg spillede kl. 12 søndag på Roskilde, og der var altså Malte Coyne fra kl. 2 til halv 4 i nat. Så jeg tænkte, kan vide, hvem der kan overskue at komme og stå så tidligt op, men altså, fyldt telt fra start til slut. Det er også bare fedt, fordi nogle gange, der tænker, man kan vide, om de har lavet en fejl med at booke en, om man ikke er... kan trække nok mennesker til sådan et sted her, og det er en festival, det er jo ikke hiphopper alle sammen, det er jo alle mulige forskellige slags mennesker. Men så den der bekræftelse på den der måde af at se så mange mennesker troppe op, det er guld værd. Det er virkelig guld værd. Der er et eller andet specielt over det, fordi det er Roskilde Festival, når jeg er kommet på festivalen så mange år, som jeg har. Og så jeg satte et rigtig sådan solid crew op, og brugte en masse penge, og fik sådan en 17 mand stort crew med fuldt backing band, og DJ, og sanger, og... VJ's og gæsterapper og skidt og møg, for ligesom at prøve at gøre det så stort som overhovedet muligt. Og jeg synes, det fungerede, så det, der var nogle fuck-ups, ingen tvivl om det, men det er der jo altid. Der skal være nogle skønhedsfejl. Jeg synes, det var meget fedt, at i går, der kom der sådan en teenage-punker hen i vores lejr til en meget, meget chilleren fyr, der hedder Nikolaj, som sad i en liggestol. Og så kommer han ind og siger, hallo, er det ikke her med på Bæbor? Altså, det var i går. Og så siger Nikolaj, jo, det er det. Og så kigger han ned på mig og siger, hallo, sig til ham, hans koncert i dag var for svedig, man. Så kigger Nico op på ham og sådan, pæde spiller i morgen. Hvad fanden er det så, jeg har været op og sidder? Jeg siger, så bedre videre. Sådan er det, sådan her Roskilde.